Lad os fortsætte med lektion nummer 3, udrustning. For at kunne udøve dit detektorvirke, er det nødvendigt med følgende materiale. En metaldetektor. De fleste vælger deres metaldetektor ud fra pris, og at detektoren skal være så let som muligt. Det er også en god idé at have en pinpointer. En pinpointer er en mini-metaldetektor, der gør det lidt nemmere at finde fundene, når du har gravet hullet, især ved de helt små fundgenstande. Du skal også have en skovl, og gerne en lidt mindre spade, f.eks. en staudespade. De fleste har også en mindre graveske, gerne af plastik, så pinpointeren ikke bliver forstyrret af metalsignalet ved det sidste stykke gravearbejde. En fundtaske til din fund skal du også have, men du vil også opleve, at det meste du finder er affald, f.eks. aluminiumsfolie eller dåser. Og det skal der også være plads til. Du har også brug for det, man kalder en måleskala. Når du finder et fund, der skal dimeregistreres, og der skal tages et billede, så er det nødvendigt med en måleskala. Og det kan sagtens være en tommestok. Du har også brug for en forstøvervandflaske. Til en forsigtig rengøring af dine fund, inden fotografering til dime, er det muligt at anvende en vandforstøverflaske. En blød pensel kan også anvendes med forsigtighed, og f.eks. under rindende vand. Og endelig selvfølgelig en mobiltelefon med appen Dime. Husk hjemmefra at kontrollere, at der er strøm nok på mobiltelefonen. Du har også brug for plastikposer og det, man kalder fundkort til din fund. Husk, at blyant er det bedste at skrive med, når fundkortet skal udfyldes. Fund kan nemlig være lidt fugtige, og blyant flyder ikke ud. Til slut, så kan det være en rigtig god idé med en håndholdt GPS med ekstra batterier, og det er altid godt. Hvis din mobiltelefon eller dime skulle svigte, så vil du altid kunne registrere koordinaterne. Mange anvender også deres GPS til registrering af sporing, det vil sige hvor og hvilken rute man har gået på sin søgning. Nogle lokalmuseer modtager rigtig gerne denne sporing, når du indleverer dine fund. Det giver også dig selv et overblik, hvor du har gået på marken. En ting er selvfølgelig den udrustning, vi nu skal gøre brug af. Noget andet er også det, vi kan kalde en aktionsliste og huskeliste. Her har du f.eks. min aktions- eller huskeliste. Struktur, det giver overblik, og man kommer ikke til at glemme noget, man måske skulle have haft med ude i felten. Jeg har sådan opdelt det i nogle kolonner. Pakning og klargøring, det er noget, jeg typisk vil gøre dagen før. Jeg har selve søgningen, altså den dag, jeg er ude at søge. Jeg har også nogle handlinger, noget jeg skal huske, når jeg kommer hjem. Og dagen efter på kontoret, som jeg kalder det, der er også nogle ting, jeg foretager mig. For at tage nogle eksempler, pakning og klargøring, jamen så vil jeg altid sende en sms til matrikelejeren dagen før, hvornår jeg kommer og hvornår jeg er færdig på marken. Selve søgningen, der er også nogle ting, jeg skal huske, og det kan være min GPS-sporing. Jeg skal huske at tænde den, jeg skal huske at slukke den med pauser. Når jeg kommer hjem, så er der også nogle ting, jeg gør som standard. Det er f.eks. rengøring af de her ting, jeg nu har brugt. Dagen efter, ja, så er der nogle ting, jeg f.eks. ajourfører på Dime. Og det kan også være, at jeg overfører min sporing til Google Earth osv. osv. Og endelig, hvis jeg nu holder en længere pause, jamen så er jeg også opmærksom på, at mine batterier de skal være halvt afladet. Opgave. Du skal nu lave din egen overskuelige huskeliste. En huskeliste, der lige akkurat skal indeholde de ting, du vil tage med ud i felten på din første søgning. Det er altid ærgerligt at glemme en vigtig ting, f.eks. sin skov, når man er kommet hjemmefra. Over tid kan man altid udvikle sine huskelister efter behov. Så sæt videoen på pause og lav en lille huskeliste, som du skal bruge.
Lad os fortsætte med et test dig selv spørgsmål. Første spørgsmål. Du har netop gravet et fund frem, som du gerne vil registrere, men kan konstatere, at din Dime-app på din mobiltelefon ikke fungerer. Hvad er bedst at gøre nu? Svarmulighed nummer 1. Jeg tager min håndholdte GPS frem og aflæser koordinaterne på den og skriver disse på mit fundkort, som jeg lægger ned i posen sammen med fundet. Jeg skriver koordinaterne i Dime på min computer, når jeg kommer hjem. Svarmulighed nummer 2. Jeg tager fundet med mig og tænker, at jeg senere kan komme tilbage til fundstedet for at registrere fundet i Dime-appen. Jeg kan nemt huske fundstedets placering. Og hvad vil være det rigtige svar? Det er nummer 1. Jeg tager min håndholdte GPS frem og aflæser koordinaterne på den og skriver disse på mit fundkort, som jeg lægger ned i posen sammen med fundet. Jeg skriver koordinaterne i Dime på min computer, når jeg kommer hjem. Andet spørgsmål. Du har nu fået din nye detektor. Du har læst brugermanualen ganske nøje og har fået rigtig godt styr på, hvordan du skal betjene den. Dog synes du, at det er lidt svært helt nøjagtigt at finde ud af, hvor fundene ligger, når du får signalerne. Derfor synes du også, at de gravede huller bliver lidt for store, og det tager lidt for lang tid at finde genstandene. Hvordan skal jeg bedst forholde mig? Svarmulighed nummer 1. Jeg accepterer, at det bare er svært at finde genstandene i mine gravede huller, så jeg fortsætter med at grave store huller. Svarmulighed nummer 2. Jeg vil øve mig med min detektor. Jeg lægger en mønt på jorden og gør mig fortrolig med, hvordan jeg kan formindske søgeområdet. Jeg øver mig både med detektorens indbyggede pinpointer-funktion, men også f.eks. i teknikken i at krydspejle, hvor jeg fokuserer på den linje, hvor signalet er bedst. Derefter drejer jeg mig 90 grader og fokuserer igen på den nye linje, hvor signalet igen er bedst. Der, hvor linjerne krydses, er fundet. Og det rigtige svar er, det er nummer 2. Altså, jeg vil øve mig med min detektor. Og jeg lægger en mønt på jorden og gør mig fortrolig med, hvordan jeg kan formindske søgeområdet. Jeg øver mig både med detektorens indbyggede pinpointer-funktion, men også f.eks. i teknikken af krydspejle, hvor jeg fokuserer på den linje, hvor signalet er bedst. Derefter drejer jeg mig 90 grader og fokuserer igen på den nye linje, hvor signalet igen er bedst. Der, hvor linjerne krydses, er fundet. Slut på lektion nummer 3.